Jeg står her ved Udsøder Kongevej med det der gamle hus her. Jeg har altid undret mig over, hvad fanden det egentlig er for noget mærkeligt noget. Så den 9. april, her mandag, helligdagen, så vil jeg nu prøve, jeg tror klokken lidt over 5, vil jeg prøve at gå ind og se, hvad fanden hvad er det, der sker herinde. Så jeg lige prøve. Jeg skulle egentlig ikke helt, hvad det er for noget, men nu vil vi lige se. Jeg tænkte bare, hvis der nu er, der sker noget, så har jeg det jo på video. Det gør det nok ikke. Jeg har hørt noget om, der skulle bo en eller anden gammel, en eller anden rocker-relateret noget, men det tror jeg sgu ikke. Nå, vi går videre. Jeg kigger altså lige, om man kan komme ind af vinduet her. Nej, vent lige. Jeg prøver lige at gå ned igen. Så se, om man kan komme ud af et eller andet sted. Om der ikke er en eller anden film. Nå! Fuck! Hvad fuck sker der? Jeg tror, jeg skal væk herfra nu. Nej. Okay. Jeg ved ikke helt, om jeg tør gå ind her nu, men jeg bliver nødt til det. Jeg tror, jeg kravler ind her. Jeg lægger kameraet. Håber ikke, det gør noget. Jeg kravler ind her. Okay. Jeg er inde nu. Jeg ryster pænt meget, fordi det er fandme uhyggeligt, det her. Der er rum. Nej. I kan nok ikke se det, men der er søm i loftet hele vejen rundt. Jeg vil se lige om lidt. Okay, som sagt, jeg er indenfor. Der er nok i hvert fald her døren. En eller anden dør stod i hvert fald. Altså, der er ikke nogen her. Altså, der er ikke rigtig nogen udenfor. Fuck! Nej, fuck! Okay. Der er ikke nogen mennesker, så jeg kan ikke se. Nej. Jeg tror bare noget, det bilder mig ind. Der er vind og åbne vinduer, så det kan sikkert være det. Nå. Der er ikke nogen mennesker, jeg tror godt, jeg kan gå herind. En masse hårprodukter her i hvert fald. En gammel telefon. Der er en håndvask. Der må have boet nogen på et eller andet tidspunkt. Men hvornår, ved jeg ikke. Ligger en motorsavskæde blandt andet. Nå, jeg tror, jeg vil gå videre herind. Okay, jeg prøver lige at gå ind her. Der er en masse skabe. Jeg er inde her nu. Og det hele, det er stort set ved at falde sammen. Okay, det ser så ud til, at der er boet nogle børn. Her er nogle sømgrene, meget behageligt. Armbånd, ja, prøv at gå videre. Vi går videre her. Jeg skal bare lige vise, der er i hvert fald et toilet her. Der er en kælder. Kan vi se senere. Kan vi se, ret rundt her. Okay, gå ned i kælderen her nu. Der er i hvert fald en dør der. Der er et rum til her. Prøv lige at gå hen og se, hvad der er for noget her. Der er ikke det store, der er et vindue. Fuck! Okay, den der dør, den er lige åbnet. Prøv lige at gå her og se, hvad der er for noget. Jeg ved i hvert fald, jeg ved ikke, om der er søm eller noget så. Jeg joker ikke nu, men der er blod på døren. Dørhåndtaget, det er ikke særlig rart det her i hvert fald. Fuck. Der er blod på døren, så jeg tror vist nok, jeg går op nu. Ja, fint nok, jeg går op her. Fuck. Ja, sådan. Så er jeg tilbage. Ja. Jeg tror sgu snart, jeg skal ud herfra. Det er fucking scary, det her. Fuck, så jeg bliver sgu da bange hele tiden. Ja, jeg går ud nu. Okay, jeg er ude igen her. Fuck! Hvad fanden? Okay, der fik jeg sgu et chok. Nej, der ligger fucking mange søm og skruer og alt muligt. Fuck, hallo, jeg skal fucking ud herfra nu. Jeg mener det, prøv at høre. Jeg tager altså ud nu. Jeg lægger lige kameraet igen. Okay, jeg går ud nu. Fuck!